Hej alle sammen, og velkommen til første afsnit i min lille serie om, hvordan et kamera egentlig fungerer. Jeg hedder Jeppe Kjær, og jeg vil vise jer, hvordan I tager billeder og video, som egentlig ser, godt ud. I dag tager vi fat i det helt grundlæggende, nemlig ISO, lukkehastighed og blænde. Og det er de tre ting, der bestemmer, hvordan dit billede det kommer til at se ud, og det er noget, som jeg vil gøre dig en del klogere på i den her video. Når det kommer til billeder og video, så handler alt om eksponering. For meget lys, det gør, at dit billede det overeksponerer, og at det bliver meget sådan hvidt og sådan helt kedeligt at se på. Og hvis du har for lidt lys, jamen så kommer det til at ligne noget fra en overvågningsvideo fra 1996 eller sådan noget. Og det er nemlig her, hvor de her tre elementer, ISO, lukkehastighed og blænde, de arbejder sammen. Lad os starte med ISO. ISO styrer, hvor følsom kameraet er over for lys. En lav ISO, f.eks. ISO 100, det betyder, at kameraet ikke er så følsom over for lys. Herved der får du et rent og et flot billede, men det betyder altså også, at du skal have mere lys i, lad os sige virkeligheden, en lampe, der lyser lidt kraftigere, eller naturligt lys, eller hvad ved jeg. Høj ISO, f.eks. 3200, det gør sensoren mere følsom. En højere ISO bruger man tit, når man tager billeder eller video om natten i mørke, men det kan altså også gøre, at billedet bliver mere grynet, kornet, at der kommer sådan en smule flimmer på. Så helt grundlæggende, så kan man tænke ISO som, jo højere tal, jo mere lys, men jo mere støj får du altså også i billedet. Som udgangspunkt, så vil jeg sige, start lavt, og hæv det kun, hvis du virkelig mangler lys. Blænden, også kaldet aperture, det handler om, hvor stor åbningen i objektivet er. En stor åbning, f.eks. f1.8, som det her objektiv det kan, det lukker meget lys ind. Og det er sådan noget, der f.eks. er godt til portrætter, eller hvis du gerne vil have en sløret baggrund, som man også kan se, jeg har lidt her. En lille åbning, f.eks. f16, det lukker mindre lys ind, men det giver dig en større dybdeskarphed. Det er perfekt til landskaber eller gruppeportrætter. Så husk, et lavt f-tal er lige med meget lys, men også en lækker sløret baggrund, hvorimod et højt f-tal er lige med mindre lys, men alt er i fokus. Ja, det er altså lidt skørt med blænden, fordi jo lavere tal du har, jo større åbning har du i objektivet. Men altså, det er jo fotografer, der har fundet på det i sin tid, så. Og så har vi lukkehastigheden, eller på engelsk kaldet shutter speed. Den bestemmer, hvor lang tid kameraet lader lyset ramme sensoren. En hurtig lukkehastighed som 1/1000, det fryser bevægelse. Det er perfekt til sport, eller hvis du er til billeder af fugle eller dyr eller sådan noget. Eller børn, der har fået for meget sukker og bare sprinter rundt. En langsom lukkehastighed som en tiendedel af et sekund, det slipper mere lys ind, men det gør altså også, at der kommer mere slør i bevægelserne. Så sådan en som mig, der er til at ud og tage billeder af fodboldkampe, så er det rigtig godt at have en hurtig lukkehastighed, fordi så kommer der ikke det der slør i bolden. En langsom lukkehastighed kan også være super sej, hvis nu for eksempel at du er ude og tage billeder om aftenen af biler, og du gerne vil have den der lysstribe af deres baglygter, eller forlygter, eller hvad ved jeg. Det kan også være en ret fed effekt, faktisk. Men hvis du har en langsom lukkehastighed, så skal du altså også passe på med at ikke ryste på hænderne for meget. Så der vil jeg anbefale at have kameraet på et stativ, fordi kameraet er virkelig følsom over for rystelser. De her tre dele, det er også det, man kalder for eksponeringstrekanten. Og man skal nemlig huske på, når man ændrer en af tingene, jamen, så ændrer du egentlig også på de andre ting. Du kan få det samme lys på rigtig mange måder, men billedet vil komme til at føles anderledes. Hvis nu du for eksempel ændrer blænden, jamen, så bliver du nødt til at lave om på din ISO eller din lukkehastighed, for at kompensere for eksempel meget lys eller mindre lys. Og det er noget af det, jeg synes, der gør fotografering og video virkelig fedt. Det er netop det her med, at jamen, det er både teknisk, men det er også sådan, at man skal også være lidt kreativ, og man kan sagtens være kreativ, og du kan få en masse fede ting ud af det. Det var første video her i min lille serie om, hvordan et kamera egentlig fungerer. Nu ved du, hvad ISO, blænde og lukkehastighed det gør, ja, og hvordan de også arbejder sammen. Hvis nu du synes, at den her video den var god, jamen så husk at like, subscribe og skriv en kommentar om, hvad du godt kunne tænke dig at lære ved et kamera. Jeg vil altid sige, lad være med at sætte dit kamera på auto, fordi nogle gange så har det med at bare lave noget sjov ballade. I næste video, der vil jeg vise, hvordan man kan sætte de her tre ting, ISO, lukkehastighed og blænde, for at få nogle fuldstændig fremragende billeder eller video for den sags skyld. Så tak fordi du så med i videoen, og vi ses næste gang. Hej!